Værsgo. Ja, men når man er kommet ind på Google og er logget ind som, med sin Google-bruger, så heroppe kan man gå ind på drev, og så har man sin organisering herovre, hvor at vi har alt, hvad der er delt med mig, som ligger hullet til bulter, og det har jeg så valgt at organisere i mine egne mapper. Og vi kan lige prøve at gå ind i 9x matematik, der sidder her og arbejder, og så gå ind på Daniels og se, hvad Daniel har delt med mig. Og ikke mig, du har delt Daniel. Men Daniel har delt noget her, og det man så vil kunne sige, det var, at det er muligvis rigtigt, det Daniel har lavet, men jeg efterspørger lidt, at Daniel husker for eksempel at angive enheder. Så det har jeg skrevet tilbage til Daniel, så når Daniel åbner sit Google Drive regneark derhjemme, eller hvor han åbner det, så kan han se den kommentar. Det kunne også godt være, at jeg skulle skrive til ham her. Jeg vil sætte en kommentar til ham. Husk at skrive, hvad det er, du regner ud. Mads, hvilke nye muligheder giver det dig at bruge Web2 i undervisningen? Jamen det her det giver muligheden for til stadighed at følge eleverne i den matematikudvikling, i den matematiklæring, som de har gang i. Det vil sige, at jeg kan følge dem fra de tager hul på en opgave, mens de sidder og laver opgaven, til de mener, de er færdige med den. Jeg kunne faktisk have en hel klasse i gang med at arbejde i deres interaktive kladehæfte, hvor jeg så sidder og følger dem og giver dem gode råd, og kan meget hurtigt få et overblik over, hvis der er noget, der er fælles for dem alle sammen. Så kan jeg sige, prøv at høre her, fælles for jer alle sammen er det, at de skal gribe den på den eller anden måde. Omvendt kan jeg også, når jeg har tid, skrive til Daniel, og han behøver ikke at have tid til at se det, når han har tid, men når han så åbner næste gang, når han har tid, så har han responsen.